Jeg hedder Nikolaj Brun, og jeg er direktør i Gestalt Executive. Jeg er også forfatter til bogen Lederen i spejlsalen. En af de perspektiver, vi arbejder med i Lederen i spejlsalen, er valg og beslutninger. Det handler om, at når man tager valg eller beslutter, så er det vigtigt, at vi forstår helheden. Altså, at vi er opmærksomme på helhedsperspektivet af vores valg. Her anvender vi i Gestalt Executive Ken Wilbers kvadrantmodel, som betragter situationer ud fra et individuelt, et kollektivt og et yderperspektiv. Og derigennem, der kan jeg forøge min opmærksomhed omkring, hvordan mine valg og beslutninger påvirker. Hvordan påvirker de mig personligt? Hvordan påvirker de det team, jeg er en del af? Og hvordan påvirker de helheden og organisationen? Og linker de ind i strategien og så videre. En dimension af helhedsperspektivet omkring valg og beslutninger. Hos Gestalt Executive, der er vi også nysgerrige på effektiviteten af de valg og beslutninger, vi tager. Altså, hvordan kan vi tage beslutninger, der bidrager til noget, i stedet for bare at beslutte for beslutningernes skyld?